lignende. Ja, det er fælles diskurs om bestemte epistemiske interesser, der både tager på etik og etisk begreb, som vi forhåbentlig vil vende tilbage til. Den videre udgør profilerende forsøg på at komme den europæiske sammenhæng presset med klassisk ideologi til modsætning, og videre at formulere den som en disciplin inden for en tværfaglig religionsvidenskabelig fagfremme. Men i forhold til en afhandling for religionsvidenskab, der fandt man til gengæld en vis skepsis overfor de monodisciplinære sprogcentrerede og teoretiske fag som ideologi, der befandt sig i en neopositivistisk tilstand af hermeneutisk nihilisme, og grundlæggende var reaktionær og afstrækkerisk og uproduktiv. Filologi tager jo tid. Men jeg synes jo ikke, at der skal spille to gode ting ud mod hinanden. Så jeg valgte at kombinere The Department for Putting Small Things on Top of Other Things, The Department for Comparing Anything with Everything, og så kombinere filologi og metateori i studiet af etisk religion. Og det er altså blevet en faglig tilgang af baggrund, der med en levetid, som kan betegne som en form for religionsvidenskabelig etologi, at jeg har lavet skema, hvor den tilgang er placeret i en diskursmodel. Så jeg har fusioneret lidt på Kevin Flots diskurs der, og jeg vil sige, at en etisk forståelse. Jeg vil gerne fortælle om et videnskabeligt desideratum, det vil sige, at akademisk vidensfuld og deficit i vores liv og etisk religion er sådan, og her er der en sammenhæng med at hæve det. Så det skyldes en logisk inkonsistens i vores viden på et analytisk plan, nemlig en inkonsistens i den akademiske diskurs om den etiske gudindetradition, chartisme, som en af Indiens to eller tre store teistiske traditioner, og det er også blevet overordnet. Det har haft en enorm geografisk udbredelse, og så har ændret sig vidt dramatisk i de sidste 30 år. Nogle forskere taler endda om fremvæksten af et tantra-paradigme, altså at tantra har udgjort den indiske mainstream religion i middelalderen, hvad Alexis Anderson har betegnet som The Shaiva Age, og måske helt frem til reformhinduismen i den 19. århundrede, som vi ser David Gordon White har fremført. Og dette udgør altså et alternativ til det hidtil fremherskende bhakti-paradigme, som David Gordon White har omtalt det. Og jeg skal tilføje, at jeg selv er skeptisk over det tantra-paradigme, ikke mindst den løse definition af tantra. Men det er med til at vise, at der med studiet af shaktisme, der taler om både empirisk og analytisk forskningsopgave af aktualitet og relevans for vores forståelse af indisk religion og for skrivning af den indiske religionshistorie. Og omvendt udgør denne religionshistorie vigtig forståelsesnøgle for nutidens Indien, såsom den internationalistiske politisk-religiøse diskurs om Bharat Mata, Mother India. Om vi ikke gjerne kunne fylde ut med den debatten som egentlig, og den bevisføring som finnes, og lurer mange ganger når du henviser til en forsker, hva egentlig denne forskerens argumenter? Fordi dette emnet så enormt svært. Det er nesten som om å skrive en avhandling om kristendommen. Ja, nesten. Så, og det andre de gjør da, da jeg fristet å trekke på Nagarjuna, som den buddhistiske Mahayana-filosofen og grunnleggeren av Madhyamaka-skolen, som sier at et av menneskets begjær som leder til dukkha, til at man ikke blir tilfreds med ting da, det er begjære etter teorier. Og der har vi jo et problem med informatører. Der har vi kun et tekstmateriale. Og det er jo, altså det er selvom det måske ikke helt kan fremstå som også et udtryk for akademisk udvikling, at være meget opmærksom på, at det vi har af disse tekster, også når vi forsøger at beskrive handlingssiden, altså det, hvorfor jeg ikke tager handlingssiden, så er vi kendt af det med det her, at disse parties, rituelle manualer, karma-karakters, jo også er normative modeller for, ikke af, hvordan det har været, hvad man har praktiseret. Så jeg skaber denne imaginære med henblik på at bestemme netop, hvad en chance så faktisk er. Altså, at ideen er jo, et spørgsmål er ikke så meget, vil jeg sige, som jeg har stillet det op mellem modellen og
virkeligheden. Altså der vil jeg ud fra min tilgang sige, at vi ikke kan skille de to ting. Altså der ikke er en begrebsmåling af virkeligheden, hvis man får at kunne studere charter og charterritualer. Charter-tekster, som jeg nødte af det her, hvad charter er. Jonathan Daniel bliver et eksempel på sit feltarbejde i Bengalen. Altså, hvordan man definerer charter, så varierer antallet af charter mellem 8 og 80 millioner. Så får man at vide, hvad det er, vi studerer. Og det var det, vi kan gå ind på med at etablere altså et rent for forskningsområde i forhold til katalogiseringen af manuskripter. Men jeg vil snart sige, at det går den vej rundt. Altså de stemmer, vi har, kommer fra tekster, og det er jo overvejende betydningske tekster. Vi har ikke den enkelte charter, der tæller igennem fra den klassiske formative tid, og ikke for de tekster, som er prototypiske, som er det mest. Så er også en udvikling af begrebsafklaring i det, som nogle gange kaldes Hindu Studies. Jørgen Van Rosen viser stor entusiasme for sit emne, det er en stor dyd, som han med sikker hånd på forskellige niveauer og felter fører læseren igennem på en systematisk måde med logisk progression. De sproglige kundskaber er på et højt niveau, og såvel sanskritstudiet som indologien generelt bemestres på overbevisende vis. Ligesom hans viden om hinduisme og generelt indisk religionshistorie kommer til udtryk på relevant vis. Gennemgang og diskussioner af den ideologiske og religionshistoriske forskningshistorie vidner om bred, dyb faglig indsigt, og ikke mindst ambitionen om at koble og transformere ideologi og religionsvidenskab til en religionsvidenskabelig ideologi er et væsentligt bidrag til vores fremtidige forskning. Jørgen Van Olsen viser stor indsigt i komplekse problemstillinger, der med analytisk sans behandles med stor sikkerhed, og den konkrete problemstilling, hvad er charakterisme, kan derfor via empiriske, metodiske og teoretiske indsigter besvares på en lige så konkret og overbevisende måde. Hans polytetiske, prototypiske definition af charakterisme med 5 karakteristika og 3 religionsformer, alle med gudinden i centrum, virker overbevisende. Alt i alt er afhandlingen således på et højt niveau og med relevans for også fremtidig forskning inden for feltet. Og der kan du så bidrage måske med noget ganske anderledes. Ja, så vil jeg sige det. Nogle af de her ekstreme kompleksiteter, som vi allerede har hørt noget om i diskussionen indtil nu, og som afhandlingen jo altså i høj grad er fyldt af. Som Knud Jacobsen også var inde på, så er der sådan flere forskellige typer af BUV-afhandlinger. Der er dem, som er sådan meget konkrete med konkrete problemstillinger, der har konkrete metoder, nogle meget konkrete teorier og meget konkret empiri. Og så er der de andre, som Bjarne har sat sig for at skrive sig ind i. Nemlig dem, som måske nok har en meget konkret problemstilling, og det har du har spørgsmål, hvad er charakterisme? Men det er et spørgsmål, man ikke bare sådan lige kan svare på, uden at skal jonglere med en hel masse forskellige bolde i luften af meget forskelligartet, måske ikke så meget metodisk, men i hvert fald teoretisk karakter. Det bærer afhandlingen selvfølgelig i høj grad meget stor præg af. Du vil nemlig bevæge dig ud i din fascination af den area of confusion. Du vil gerne rode op i den rode affære, og du synes, og i en vis forstand kan man sådan set også se det her som en generelt parallel angriben af og forståelse af den komplekse anything goes religion, som man på mange måder ikke godt kan kalde hinduisme. Vi har 23 minutter indlægningstid. Der er ikke noget, der foretrår, at vi bruger 23 minutter. Charakterisme bidrager til en religionsvidenskabelig og ideologisk modellering af en etnisk tradition. Forsvar opfyldte kravene i Ministeriet for Forskning og
innovation og videregående uddannelses bekendtgørelse af 27. august 2013 om GHD-uddannelsen ved universitetet. Ja, Simon, det skal jeg sige. På grundlag af forsvar og bedømmelsesudvalgets skriftlige bedømmelse af BHD-afhandlingen indstiller et enstemmigt bedømmelsesudvalg at Akademisk Råd, Fakultet for Arts og Aarhus Universitet tildeler Bjarne Wernicke Rosen GHD 30. Aktivister, som så en masse interessant i din bachelorprojekt. Det, som Erik Hjortshøj kaldte underlødigt, og som jeg tænkte, det må der arbejdes videre med. Og det må vi se, kan vi sige i dag, at alt det underlødige for alvor kom i spil under din forsvar, og det klarede du rigtig flot. Jeg kan også sige, at disse syv år kunne have været kortere, men det skyldes blandt andet også, og det skal folk huske, at du havde en dårlig ryg, men du påtog dig også rigtig, rigtig meget undervisning. Og hvis man kigger rundt i forsamlingen i dag, så kan man også se, at den undervisning har båret frugt. Du har en masse, som du har været til inspiration for.
Og det skal du også have tak for i forhold til stedet her. Grunden til, at du fik afleveret den 6. oktober, du afleverede dit manuskript til mig, det blev ikke den 12. september, det er min fødselsdag, kan jeg sige, det blev weekenden over den 15. Men det var fordi, jeg stillede dig i stolen for døren. Og det var ikke diskussionen hverken ud fra en første eller anden eller tredje års niveau. Det var simpelthen den dato, vi satte. For den kan jeg huske, godt nok jeg er ved at blive ældre, men min fødselsdag kan jeg trods alt stadigvæk huske. Og Knut, nu bliver det mørkt. Er det værd for at blive lidt esoterisk her? Ja. Knut, du spurgte om, hvornår begyndte forskningen? Hvornår skulle vi se forskningen? Det her var en lang og stor indledning, og jeg kan sige, det er min skyld. Fordi at Bjarne, som nok er den allerstørste kritiker af sit eget arbejde, lavede det her for at få alvor, nu skulle han i gang. Men der kunne jeg forestille mig, at så skulle vi mødes først om 7 år igen. Og så det er altså min skyld, og nu er det jo godt, at der er en postdoc, hvor man så kan se noget af det her materialisere sig i form af tekststudier. Og det vil jeg glæde mig rigtig, rigtig meget til. Man kan sige, at de her 7 år har været 7 magre år, ikke fagligt set. Du har sandelig udviklet dig utroligt meget, men på forskellige andre måder, og det tror jeg ikke, jeg skal komme tættere eller nærmere ind på. Og nu regner jeg med, at der vil følge 7 fede, ikke på den måde. Vi laver en løbestrategi, der kommer nemmere ud i morgen tidlig. Jeg løber gerne til klokken 7 sammen med min hund, der kan du låne i starten. Men 7 fede år på alle mulige andre måder. I går var jeg i København, og jeg skulle finde en gave til dig. Og så går jeg ind i Arnold Busk, og jeg vandrede op og ned af de mange etager, og tog den ene interessante, men alligevel ikke gode nok bog. Og da jeg endelig fandt en, så tænkte jeg, den ved jeg, du har i forhold. Så hvad så gør man med sådan en bogfetisist, når det er, som man skal give ham en gave på den her meget, meget store dag? Så jeg gik ud af Arnold Busk uden nogen bog i hånden. Til gengæld så synes jeg også, at de her 7 år skal markeres. Jeg ved også, at du får den ene flaske whisky og den ene flaske rødvin efter den anden. Så det skal være med bobler. Det skal være dobbeltbobler, der viser, at det her er 7 år, du har arbejdet med det her projekt. Og jeg håber, at den kan gå af med et nej, det vil jeg ikke sige. et stille pift, og vi kan dele ud til alle dem, som du mener skal være en del af et orgiastisk ritual. Ja. På flasken, der er der også en lille sådan token fra Kumbamilla, som du ikke deltog i. Jeg prøvede at lokke dig med. Så det her er sådan et billede på, at om 11 år skal du på pilgrimstur til den næste store, det er hvert 12. år, der har den her pilgrimsbegivenhed, for at se, hvordan også gudindedyrkelsen er aktiv der. Og det kan man jo se på billedet, hvordan at netop de 3 floder, Ganges, Yamuna og den mytologiske, mystiske flod, der kommer nede fra Sarasvati, mødes og skaber den her helt specielle energi, som folk de kommer til og får i grænsen i. Så Bjarne, det har været en fantastisk tid. Jeg håber ikke, at den er slut, men at vi kan finde sammen i andre former for samarbejde. Tak for alle de gode, alt det gode tid, vi har delt sammen. Og tak fordi du også har inspireret mig i alle på alle mulige måder. Tillykke med dagen. Tak.
ting, som står på mine papirer der. Når man har været så meget sammen i forbindelse med forskellige møder, så lærer man også hinandens familie godt at kende. Og de har fortalt meget godt om positivt om din mor, og ikke mindst også om din far, som ikke er længere. Jeg var meget beæret, da du forærede mig en lille bog, som din far havde lavet eller skrevet. Og jeg vil kun sige, at jeg er sikker på, at han vil være meget, meget stolt af dig her i dag. Så, skål for det også. Ja, vi fortsætter lige herefter, for det er jeg, som ikke kender mig, så jeg siger, at jeg er afdelingsleder på religionskundskab. Jeg har jo dermed fulgt Bjarne et stykke tid, og forhåbentlig måske også kan følge lidt med fremover. Jeg synes, at du beskrev meget godt i dag, hvordan du kom som lidt en fremmed fugl til religionskundskab. Kom fra en anden baggrund og kom måske ind med nogle kompetencer, som ikke altid bliver værdsat nok på religionsvidenskab i hvor man ser det filologiske på en afdeling, som jo er meget teoretisk orienteret og tit jo svæver helt heroppe under loftet. Jeg synes, at din afhandling i dag jo viser, at du virkelig har villet den her integration. Og jeg vil sige, noget af den kritik, du fik i dag, er jo på en måde, at du er blevet for religionsvidenskab i forhold til den måde, vi driver religionsvidenskab her i Aarhus. Så det var dejligt at se, at du på den måde jo kommer hvad skal man sige, religionsvidenskab i møde på den måde, og er blevet en del af vores afdeling. Jeg synes, at det er rigtig flot, at du allerede, kan man sige, inden du har besvaret din afhandling, allerede har fået et postdoc fra Carlsberg. Det er jo meget sjældent, at det går så hurtigt og så nemt med at få de her bevillinger. Det er noget, som folk jo nogle gange kæmper med i årevis og få de her ting i havn. Så det vil jeg ønske dig rigtig meget tillykke med og sige, at det er jo rigtig, rigtig flot. Og jeg synes også, vi kunne se i dag, hvad det er for nogle kvaliteter, du har. At du netop kan håndtere et utroligt stort materiale og tænke rigtig store tanker om det. Som Marianne sagde, har du også gjort utrolig meget for at få sanskrit i Aarhus i almindelighed, og jo ikke mindst i forhold til de studerende. Det er jo i høj grad dit arbejde, der har betydet, at der jo er et aktivt sanskritmiljø, nu meget aktivt, nogle gange næsten bare aktivt sanskritmiljø her i Aarhus. Og det er jo selvfølgelig rigtig dejligt, når man som jeg er ansvarlig for uddannelse, at se, hvordan du har kunne engagere de studerende og kunne sætte dem i gang med nogle ting, og nogle svære ting også. Der er jo ikke nogen nemme hjørner, man kan det hedder det, veje her. Så det synes jeg er rigtig flot, og jeg vil rigtig gerne anerkende dig for hvad skal man sige, det engagement, du har lagt og ligger i at skabe det her studentermiljø. Vores fremtid fremad, samvær fremadrettet, ser jo måske lidt mere usikkert ud. Vi har jo desværre her fra Aarhus ikke kunne tilbyde dig måske helt så gode vilkår her i Aarhus, som du havde ønsket. Jeg synes, det er rigtig fint, at du jo så, hvad skal man sige, tager til Oxford og primært ligger din postdoc der. Jeg håber jo, at det ikke betyder, at du bryder helt med her, men at du vil blive ved med at kunne ligge lidt undervinder her. Og det, jeg ved, at du ser på det på fuldstændig samme måde, så at vi på den måde godt kan fortsætte samarbejdet. Ja, men en rigtig stor tillykke til dig. Der står en lille flaske derovre med noget konjak, hvad tror jeg det er, og lidt stegras. Men tillykke med det. Skål. Ja, jeg tager det på mange dage, jeg bliver ikke en tale. Det er bare en, skal vi sige, en kort anekdote, ikke fra formanden for bedømmelsesudvalget, men fra Jørn og fra kollegaen Jørn. Fordi jeg kom til at tænke på en anekdote for nogle år siden, og du har faktisk efterfølgende fortalt den til mig. Jeg tror nok, jeg havde glemt den. Men det var ude på det buddhistiske tempel i Tilst, hvor jeg vist nok sådan kort tid efter min PhD-tid skulle ud og lave et eller andet derude, og du så også var derude, og du kom hen og spurgte mig om noget, og noget af det, du spurgte mig om, det var,
det der med PhD, hvordan gør man det, og hvad skal man gøre for at komme i gang med det? Og der har jeg vist nok givet sådan et lidt uldent svar, vist nok sådan halvt negativt, i den der efter PhD-tids frustration over, hvad er det nu, man skal gøre, og åh nej, hvorfor har jeg ikke en karriere, der lige står og venter på mig? Så jeg havde vist nok givet sådan et svar med, at medmindre du absolut ikke kan lade være, så synes jeg ikke, du skal gøre det. Og det kan man jo sådan, så her bagefter, selvom vi seniorer jo gerne vil have, at yngre gerne lytter til, hvad man siger, så kan vi være glade retrospektivt for, at du ikke hørte efter. Fordi du fulgte dine lyster ind i det religionsvidenskabelige og tantriske og chartistiske. Og heldigvis kan man sige for det. Nogle gange skal man altså bare følge det, man synes er nødvendigt. Og som du sagde i dag, du kunne bare ikke lade være, var det ikke sådan formulering var. Og det synes jeg altså er en vigtig pointe, at man altså nogle gange bare skal gøre det nørdede, som viser sig at være fuldstændig unødvendigt, men som måske på længere sigt faktisk godt kan betale. Så det er vi i hvert fald meget glade for i dag. Og det med karriere og sådan noget, jamen, ja, det er en lidt, det er en udfordring. Men vi kan alle håbe på, at det selvfølgelig nok skal gå i hus. Og min opfordring er der i hvert fald første omgang at se at få skrevet det her på engelsk, og så få det udgivet, fordi det er det i høj grad værdigt til. Jeg vil så også sige, at jeg har også en flaske til dig derovre med en lille eksotisk japansk amulet, hvor det er noget med videre lykkebringende held inden for akademiske studier fremover. Det håber jeg, det kan blive der. Skål, og endnu en gang til dig. Hovedvejleder og doktormotor, Marianne,
Jeg har en dybfølgelig tak for inspiration, og aldrig kunne have svigtet en opsum. Og opdagning, i mindst, da jeg brækkede ryggen på mig selv under min feltarbejde med mig. Og dertil en vis person med tålmodighed. Som dog om sidder og ophører. Men det er deadline for afhandling til hendes fødselsdag. Det har været mange serverende kopper kaffe og diskussioner på hendes kontor. Og dertil et herligt kollegialt samarbejde om vores blandt andet vores nystartede forskningsside. Så Asian Brandon, som jeg ser frem til at forestille i det nye år. Inklusiv kaffedrikning, når vores automat er blevet reguleret. Lidt ikke. Den dør, så tager du bare til Aarhus. Det behøver du ikke nødvendigvis.
Men du må godt, altså det er ikke det, men du må gerne det. Du må også gerne meget, altså du kan vente med den her til scenen, det er lige meget, det er ikke fordi, du kan se en reaktion. Det bestemmer du selv. Godt. Full Monty. Ja, vil du gerne til. Nå, det vil du gerne. Ja, okay. Jamen, så skulle det have været udgave, men nu bliver det mest selv. Jamen, det er det, jeg siger, det må du nok hellere læse den gang. Hvad siger du? Jeg er stadigvæk glad for det. Ja, der er noget bjerne. Så noget bjerne burde være for det. Nej, jeg tror det var til dig, der siger det. Nej. Og det er jo også... Det er jo ikke det. I kortet, der står der en forklaring om det, at det er noget, du skal tage med dig til Oxford, hvor du skal lære, hvad man taler engelsk uden for universitetet. Der er muffled stops og stumme på og sådan noget. Og så skal du jo lave dem jamsuppe et eller andet sted derovre. Ej, Bjarne, det glæder jeg til. There's no place like home. Og så er det... Nå! Du har aldrig haft et ord for at klæde før. Udtalt engelsk, naturligvis. Den har været udsat for censur. Ja, men det får du at vide en anden gang. Nej, om det er helt rigtigt, det der står. Nej. Minus ud, det der står. Ja. Men min storebror havde et andet forslag. Men vi fik den designet sådan der. Ej! Ja.